startede, da jeg var 16 år. Jeg havde en masse gode venner, en skøn familie og den dejligste kæreste. Jeg kunne i hvert fald ikke klage over noget. Det hele ændrede sig en aften, hvor der var, jeg skulle til fest hos nogle venner. Jeg fulgte sig med min kæreste, og han virkede ret underlig. Jeg har været narkoman. Faktisk i dag er det et år siden, jeg holdt op med at tage stoffer. Festen der var godt i gang, og vi havde alle sammen drukket en del. Vi sad så bare snakkede og hyggede os. Og så lige pludselig kom nogle stoffer fra mit bord. Og jeg vidste godt, at nogle af mine venner, de havde taget det. Det havde de cirka gjort i et år. Og jeg havde sådan prøvet på at få dem til at stoppe, men det havde ikke rigtig hjulpet. Dengang jeg var mindre, så min far mig og min mor. Det er selvfølgelig sat sin spor. Min far er meget voldelig. Jeg kunne ikke rigtig tåle tanken om, at min mor faldt ud af ham. Jeg forstod den anden, som troede, at hun faldt ud af ham. De vidste godt, at mine veninder, min kæreste og jeg, vi ikke gad de stoffer, som de tog. Men den her gang, der begyndte min kæreste også at tage det. Det gik fuldstændig stå. Altså, det ville nok være det samme som at se sine forældre, der begynder at slå på en fuldstændig hjernedødt. Men så blev jeg også til. Altså, jeg sagde nej flere gange, men de blev bare ved. Så jeg tænkte, at det nok ikke gjorde nogen skade den ene gang. Så jeg prøvede bare. Da jeg var 13, der begyndte jeg at ryge hash. Mine venner, de røg også hash, så jeg skulle prøve det. Første gang jeg prøvede kokain, var på en klub i Randers. Mit problem, det blev bare så, at jeg så også tog noget til den næste fest, og sådan blev det bare ved. Jeg tog mere og mere for hver gang, og det blev hårdere og hårdere stoffer. Det endte med, at jeg mistede en masse af mine veninder, fordi de gad ikke at være med til. Så jeg havde egentlig kun min kæreste tilbage, som også tog alle de der stoffer. Min familie, de var utrolig skuffet over mig, så dem havde jeg på en måde også mistet. De ville selvfølgelig gerne hjælpe mig, alt det de kunne. Men jeg gad ikke at tage imod hjælp. Jeg kunne nemlig ikke se min fejl. Vi blev tilbudt noget billig kokain af en bullshit. Det stod 100 meter derfra. Så det købte min ven. Jeg har fået en masse alkohol, så jeg tænkte, hvorfor ikke prøve det? Det kunne ikke skade mig. Jeg blev ved med at tage de stoffer til jeg var 19 år. I dag så gik det så bare fuldstændig galt. Jeg havde fået nogle stoffer fyldt med alt muligt, som man ikke skal ryge. Og det vidste jeg jo ikke, men det gjorde jeg jo så bare. Så min kæreste, han ringede 112, og jeg blev indlagt og var på sygehuset i 2 måneder. Jeg var simpelthen så skræmt, at de stoffer, de kunne gøre det. Jeg havde taget dem i 2 år, hvorfor skulle jeg så lige pludselig bare kunne slå ud af det. Så jeg var færdig med stoffet. Jeg troede ikke, jeg blev afhængig, men det gjorde jeg. Mine venner blev det ikke. Rusen var fantastisk. Det var som at svæve på en sky. På de 2 måneder, hvor jeg var indlagt, der stoppede jeg næsten med at tage stoffer. Min kæreste, han tog stadigvæk stoffer. Man prøvede faktisk i starten på at give mig noget, da jeg var indlagt. Men det blev altid opdaget. Da jeg blev udskrevet fra sygehuset, kom jeg ind til nogen, som hjalp mig med at stoppe fuldstændig. Der var jeg nok et halvt år. Da jeg blev 20, der havde jeg ingen tilbage. Eller, jeg havde jo kun min familie tilbage. Min kæreste, han var død. Han døde af en overdosis, og alle mine veninder, de forsvandt jo dengang, hvor jeg begyndte på stoffet. Så jeg havde ingen. Min far var ligeglad. Han var ligeglad med alt. Men min mor, hun blev ked af det. Meget ked af det. Jeg blev også ked af det. Jeg gad ikke miste alle mine venner og min familie. Men det var svært at stoppe med at tage heroin.